Hej og velkommen til vores nye podcast, hvor vi lige vil hurtigt snakke om weekendens kampe og kampe, der skal ske ude i fremtiden. Og i studiet i dag, der har vi Jonas Syberg, Frederik Rømer med som gæst, og jeres vært Emil Brogdorf Christiansen. Velkommen til, venner. Jo tak. Tusind tak. Ja. Vi har jo en vigtig kamp her i aften, faktisk. EM. Håndbold starter. Er det noget for jer, drenge? Ja, det er meget spændende, synes jeg. Jeg plejer at se med i de forskellige slutrunder. Jamen, sammen her. Jeg vil sige, jeg ser også alt muligt forskellige slags sport, men også håndbold. Ikke fordi det er det, der er førsteprioriteten hos mig, men jeg følger det med i slutrunderne. Ja, jamen, jeg har det lidt på samme måde. Det er nok ikke min favoritsport, men det er ret sjovt at se. Vi har jo en Mathias Gissel på det danske landshold. Verdens bedste håndboldspiller. Hvordan tror I, hans slutrunde bliver her i år? Ej, men jeg tror, han bliver topscorer. Det er jeg ret overbevist om. Ja, det er nok lige pt. Den nuværende bedste håndboldspiller, der er i verden. Sindssygt dygtig på alle offensive parametre, hurtig, godt kast, kropsfender har han eminent til, kan man sige, så jeg stoler på, at han slår igennem og bliver også EM's bedste spiller. Ja, han har jo været ustoppelig, simpelthen. Men det til, hvad vi alle sammen gerne vil snakke om, fodbold, venner. United skal spille i morgen. Hvad ser I frem til ved den kamp? Jeg tror, de taber 4-0 på hjemmebane. Det må jeg sige. De møder et mandskab, som er langt bedre end dem selv. Så jeg ved godt, vi har en United-fan derovre, men jeg tror, City de vinder 4-0. Men du er jo også United-fan nok? Nej. Jeg er Liverpool. Ja, det er Liverpool-fan derovre. Ja, okay, så du tror, det er en røvfuld, de får ja, det tror jeg. I morgen? Det tror jeg simpelthen. Men vi har jo set en storspillende Patrick Dorgo på det sidste. Ja, det er ikke meget. Han har fået lavet mål, eller i de seneste 30 kampe, eller lignende, tror jeg. Men han har jo stået i skyggen af Ahmad, som er ude at spille afrikansk fodbold. Ja. Men er det Carrick, eller de har fået som træner nu? Eller Michael Carrick, ja. Michael Carrick, og så har de fået, er det Fletcher, var det Ole Gunnar, de har fået som assistance, eller hvad er det der? Nej, det er Darren Fletcher, han var lige inde og tage over, da der ikke var nogen manager. Eller... Ja, men det er Carrick, der er blevet førstevalg nu her som permanent. Han er træner indtil sommer. Til sommer, ikke? Ja, på sommer, ja. Ja, men det er spændende at få de her gamle United-legender ind i klubben, og se om de kan rykke noget det sidste halve år her for United. Ja, men altså, det er jo lidt ligesom der, hvor Ole han kom tilbage som træner. Det gjorde jo noget ved klubben. Det fungerede jo egentlig super godt. Ja, det gjorde det. Med noget lidt genkendeligt, og fansene er nogle kæmpe fanfavorit jo. Fuldstændig. Og de kender jo også det her United-DNA i truppen, og har jo selv været spiller under Ferguson, som har været den største træner i klubbens historie, kan man sige. Så det er ikke fordi, man skal bringe fortiden med sig, men jeg tror, de har noget United-DNA, de gerne vil bringe ind i den trup her, for at de simpelthen se om de kan komme tilbage til et stor klub igen. Og nu når vi snakker om store klubber, Rømer, så ved jeg, at du er jo en lille Barcelona-fan i dig, og havde jo en god kamp mod Real Madrid her for ikke så super mange dage siden. De havde en fantastisk kamp. Det var en fornøjelse at være vidne til det som Barcelona-fan. Jeg kan høre, du bliver helt rørt. Ja, det gør jeg. Det smelter mit hjerte, når det er det, de slår Real Madrid, og man ser dem lide bagefter Mbappé og Vinicius Junior, der nærmest græder på vej ned i omklædningsrummet. Det gør ingen glæde, når det sker. Og så se Madrid i en krise for tiden. De taber næsten. De tabte mod et andet divisionshold her i forgårs, og har fyret Xabi Alonso, ja.
Så Det er en vild beslutning i øvrigt. det er en sindssyg beslutning, at de gør det efter et halvt år. Han er en fantastisk træner, og jeg tror simpelthen spillerne og ham, og der er noget i omklædningsrummet, der ikke helt fungerer, og så har de en vis magtlederlig præsident, Florentino Perez, som trykker på knappen lige snart, at der er noget, der ikke helt går hans vej, og Xavi Alonso har åbenbart ikke lige været ham, der lige skulle tage det sidste step videre, så der blev trykket på knappen hurtigt, og så har de fået deres B-holdstræner fra Castilla op som førstevalg nu, kan man sige, så spændende at se, hvad han kan. Men det bliver ret tydeligt omkring, hvem der egentlig bestemmer i den klub der. Det er jo... Ja, det er Perez, og så er det jo spillerne. Altså, Fuldstændig, ja. Træner. Der er for nogle måneder siden, hvor Vinicius, hvor Xabi Alonso tager ham ud, og han skaber sig, som jeg ved ikke hvad. Ja. Og, som et lille pattebarn, faktisk. Og så i næste kamp, så starter han igen. Ja, og det er ikke mere end 3 uger siden, hvor han var indført, Vinicius. Så. Det er sådan lidt en dårlig klubånd, det her med, at spillerne har så meget bestemmelse over om de bliver spillet eller ej, og bliver skiftet ud, og står de nærmest og råber og skriger og går ned i omklædningsrummet, hvis de bliver skiftet ud, kan man sige. Så det er en dårlig klubånd, og det kan man se på både på stemningen i truppen og det hele, at når der er nogen, der sætter sig over klubben, eller sætter sig over holdet, jamen så går det galt. Ja. Så, ja. De skal jo have en ny træner, og hvem ser I som nummer 1 til at kunne blive der? Altså, jeg går ikke ud fra, at det er Ten Hag, der står lige omkring hjørnet og skal være styrmand for Real Madrid. Jeg tror, det bliver Maresca fra Chelsea. Han er favorit, kunne jeg læse, og så håber jeg ikke, at de får Jürgen Klopp. Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg tror heller ikke på det, men der er mange rygter lige nu omkring det. Men jeg tror, det bliver Enzo Maresca. Jeg tror, det er et godt bud, Jonas. Fra Chelsea. Ja. Jamen, jeg tør ikke at kalde den. Man ved aldrig, det fra en uge til uge, så kan de skifte mening, og jeg ved, nede i Madrid, der har de deres rygtebørs med deres store aviser, og de kommer med en ny kandidat hver uge til uge. Ja. Og lige så snart man hører en spiller eller en inden for klubben, der siger et navn, og så ligger det ude i hele verden, kan man sige. Så det kan være næste uge, så er der måske 2 nye, der er på holdkortet, men jeg ved ikke, om de får som træner, og det er lige meget, det rager mig en høstblomst. Jeg holder med Barcelona og følger med der, kan man sige, så kan de sejle deres egen sø i Madrid. Og som det sidste punkt her på listen, så vil jeg gerne lige runde Superligaen. GF nummer 1. Ja, det er stort. Det er stort. Jeg tror ikke, at FCK'erne, de går glade i seng i hvert fald. Nej, det gør de ikke. Det gør de hverken i Brøndby eller FCK, eller... Jeg tror, Midtjylland er nok dem, der kan være mest sådan okay tilfredse med deres første efterårssæson. Nummer 1 i Europa League, jo. Ja, lige præcis. Ja. De er godt kørende, FC Midtjylland. Nummer 2 i Superligaen, og det bliver nok AGF største konkurrenter nu her i foråret. Det bliver helt klart Midtjylland. Så det bliver spændende at se, hvem der trækker skal vi sige, det sidste op mod guldkampen. Men vi håber da på, at GF får mesterskabet hjem til Aarhus, og så bliver der nok fest i en hel weekend i hvert fald, eller en hel uge. Der kommer knald på, hvis der kommer i hvert fald kæmpe stor fest i byen, hvis der de får guld. Det er helt sikkert. Er det, vi runder af på, og siger, at vi selvfølgelig holder vi med, at GF, de tager guldet med hjem. Jeg vil sige tak til Jonas og Frederik for at deltage her i podcasten, og vi ses på den anden side. Kan I have det godt? Så tak. Hej. Hej.